Ja, hej med jer. Som lovet, så efter min video med Edox-uret, så fortæller jeg lidt om, at der er kommet et U-book mere. Jeg har jo den her fine sølvudgave, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og hvad hedder det? Jeg vil ikke sige, at jeg egentlig havde forestillet mig, at jeg skulle have et U-book mere nødvendigvis. Ikke sådan, at nu skal jeg samle flere hundrede stykker af dem, men da Claus han var fra CT Voss med Edox-uret, et super flot ur faktisk, så trækker han sådan en lille sort boks op af posen og spørger mig, om jeg ved, hvad der er i den. Og jeg kan næsten kun gætte på det her U-boat. Jeg kan godt mindes at have fået noget at vide om, at de her små bokse, de var der på et eller andet tidspunkt. Vi går nok nogle år tilbage, måske 10 år eller sådan noget, eller 5, jeg ved ikke. I hvert fald nogle år tilbage i tiden. Og der kom ugerne i sådan nogle bokse her, og det i forhold til de nye bokse, store pompøse bokse med vindue i og det ene og det andet, så er det sådan lidt det er lidt sjovt et eller andet sted, at man med så stort et ur på 50 mm putter ned i den mindste boks, man næsten kan finde. Den er af aluminium, men egentlig, altså hvis det er fra den tid af, og det er historien fra den tid, så er det egentlig okay. Altså det er lidt sjovt. Der ligger lidt papir nede i bunden af den her, og uret er altså selvfølgelig er uret brugt, og ser sådan her ud. Jeg vil lige tørre skiven af her en gang, eller glaset af. Uret er 50 mm, og har på siden her stående det her U-boat. Det har de her meget, meget små horn, som gør, at det er enormt svært at indbringe en rem, uden du køber en original. Det er så ikke en original rem, der er på, men jeg kan sådan lige til nød passe en meget, meget, meget blød, lækker rem, som på en eller anden måde skulle matche farvemæssigt med viserne. Så, men det kan godt være, at jeg bliver nødt til, fordi der er noget med, at der er sådan et meget specielt mål, ikke 22, men 23 imellem hornene, og for så skal jeg lige have fat i en original eller en ny U-boat-rem, eller så må jeg selv prøve at lave en. Så, men det går an. Det går an, helt klart. Jeg synes, da jeg fik uret i hånden, var jeg ret vild med farverne på de her viser, og det er simpelthen, altså om natten, så lyser de her viser helt ekstremt. Altså, de er virkelig mega power lys, der kommer ud af de her. Selv sekundviseren lyser, det ser utrolig fedt ud, når den begynder sådan at køre rundt her med den her tynde stråle af lys. Altså virkelig, jeg synes, altså virkelig, virkelig overrasket over, at hvor meget lumen der er. Jeg har egentlig tit talt om, at U-boat ikke har så meget lumen på deres ure, men jeg skal da love for, at især viserne her er fuldstændig fyldt med det her materiale. Og så kan man også godt se selve tallene rundt, så det er rigtig, rigtig, rigtig udmærket, den der. Så har man den her specielle farve, jeg ved ikke, om den kommer ordentligt igen, men den har sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal sige, gul-orange, eller meget, meget speciel farve. Så, og ellers, ja, så er det ligesom, vi kender det fra de andre U-boat med start, og man har stadigvæk den her meget, meget lille krone, som man lige sådan skal kunne få fat i, og stop eller nulstilling heroppe. Så det er helt klassisk. Men noget af det, som jeg egentlig sådan mærker efter, det er, når jeg skruer dem her i, så mærker jeg sådan efter, om det føles okay med O-ringen herinde. Og sådan. Det gør det. Det virker egentlig rigtig fint. Så hvad er der så egentlig at sige mere om uret andet? At det er U-boat på godt og ondt. Og jeg elsker U-boat, og det er et stort fedt ur, som helt klart fylder rigtig, rigtig meget på armen, og kræver også, at man har i hvert fald et ordentligt håndled, hvis man skal kunne forsvare at rende rundt med sådan en krydder her. Hvis vi vender det om, så er der et kig ind til værket homme, og det er et Valsjøs 7750, så ikke noget problem at få repareret sådan et ur her. Uret er blevet testet op ved Peter Halse og svinger og går
rigtig, rigtig fint. Det tager nogle få sekunder i døgnet, og skulle det blive noget, jamen nu har jeg købt det ved Claus, så ved jeg, der er garanti på os, så det er meget betryggende. Det har selvfølgelig har det brugsspor. Det har også spor af, at man har forsøgt at skrue den her af, synes jeg. Fordi der er faktisk en stor fed ris heroppe i kanten, hvor at man kan se, fordi der er garanteret, fordi værktøjet ikke passer, så nogen har forsøgt at skrue det af eller et eller andet, og så har det fået en mega ris her. Men det er så, hvad det er. Glasset er en lille smule mat i det her. Jeg kan ikke helt forstå, hvad, om det er noget belægning, der er forsøgt poleret af, eller hvad det er. Men det er ikke sådan, at jeg ikke har set uret, før jeg valgte det. Det har jeg altså gjort. Så det er helt okay, som det er. Jeg ved ikke, om man egentlig kan polere sådan noget glas her op igen, så det, den her lidt matte del, den forsvinder væk, men man skal også ligesom passe på, at man ikke overpolerer tingene igen. Altså, de er jo som de er, og de er jo helt klart et ur, der kan tåle at blive brugt, og selvom jeg er meget påpasset med mine ure, og de må næsten ikke have nogen mærker, så ser vi jo urene, der er lavet til at bruge sådan for alvor. De har jo fyldt med slagmærker, ridser og alt muligt. Så. Men ellers synes jeg, det er en flot stand. Altså, der er der blevet passet på det. Sådan stort ur har, man har let ved at rende og banke ind i ting og sager med det. Så. Men lad os lige prøve at holde de to ure heroppe imod hinanden. Herover har vi 45. Eller det? Nej, 48 kan det egentlig holde. Jeg glemmer sgu altid størrelserne på tingene, medmindre jeg har skrevet noget med et eller andet sted. Men det er sådan en lille smule mindre det andet her. Og vi er oppe i de her designerure fra U-Boat, og de fylder altså godt, og de vejer godt. Den her er helt klart den tungeste, den her er sølv. Den er knap så tung, den her over. Så. Men to i klassisk stil af U-Boat, og to fede U-Boat faktisk. Så ja, jeg kunne ikke lade være. Altså jeg måtte eje det her. Så der røg lige en lille smule af samlingen videre. Det kunne ikke være anderledes. Og jeg synes faktisk, at jeg er vildt glad for det her. Fedt og lækkert. Jeg elsker de her værk, Valjeux-værker. De er ikke dekoreret af noget, men de kører bare. Og den her, man kan næsten se det, ikke? Den smutter bare rundt, hvilket også er kendetegnende for Valjeux-værkerne. Man kan nogle gange mærke det, når de kører rundt. Man siger, det wobler lidt. Men nu er det så stort det her, så det er meget begrænset, hvad jeg mærker i det her ur. Af den slags. Yes, men det må være nok snak om den lille sorte boks med det her U-Boat. Hvis nu nogen lige skulle vide noget om boksen, hvorfor at sådan var det førhen. Jeg synes, det er svært at finde noget på nettet omkring det. Der står ikke ret meget. Der er ikke ret mange billeder, der viser den her boks. Synes jeg i hvert fald ikke. Så må man gerne skrive en kommentar ned under videoen omkring det. Det kunne være fint at lige få lidt mere at vide om det. Det synes jeg helt klart. Yes, men det var U-Boat 50 mm med masser af selvlysende viser og en super fed farve, synes jeg. Det var det. Så jeg smutter igen. Hej hej.